Jeg synes ikke, folk, der ikke har statsborgerskab, har ret til SU. Her der har vi et pragteksemplar af et individ, som der vælger at ytre sig, før man faktisk gør sig de rette overvejelser om, hvad man faktisk skal til at sige til hele Danmark. Du kan ikke regne med, at folk de vil gå på uddannelse, hvis de ikke får SU, når alle omkring dem de gør, kun fordi de ser anderledes uden dig. Hvis man faktisk prøver, men alle omkring en de får penge af staten, og de ikke selv får en rød reje, samtidig med at skulle betale skat, bare fordi de er født i Danmark, men stammer fra et andet land, hvilket man by the way på ingen måde selv kan styre. Hvorfor fuck vil man så prøve? Jeg er ligeglad om du er hvid eller sort eller fucking lyserød, hvis jeg, fordi jeg ser ud som jeg gør, eller stammer fra det sted som jeg nu gør, ikke får SU imens jeg er på min uddannelse, imens alle omkring mig de gør, og jeg skal arbejde imens jeg knokler på min uddannelse, fordi jeg ikke får samme privilegium som andre gør, bare fordi mine gener er anderledes, men jeg faktisk vil prøve, og bare fordi jeg ikke har bestået en test, som jeg ved 90% af alle fucking danskere heller aldrig vil kunne bestå, fordi spørgsmålene de er røvsvære. Hvorfor vil jeg så givet tage en uddannelse? Hvorfor vil jeg givet det, når du siger, I bidrager ikke til samfundet? Hvorfor vil jeg givet det? Altså, selvfølgelig vil jeg gøre det, fordi sådan jeg er opdraget. Jeg vil gerne have et ordentligt job og tjene ordentlige penge, men altså, helt ærligt, hvorfor skulle jeg give bidrag til nogle mennesker, som der gør det sværere for mig netop at bidrage? Hvis du mener, at alle indvandrere er på kontanthjælp, eller mangler ordentligt arbejde, eller bare ikke betaler skat, så hjælper det jo nok ikke at gøre det sværere for dem faktisk at bidrage. Jeg ved godt, at det er rigtigt, at der er en del, som der ikke gør de her ting, men altså, så nytter det jo ikke at gøre det sværere, vel? Du kan ikke sige, at de bidrager ikke til samfundet, og så tage det hjælpemiddel fra dem, så der faktisk gør det muligt, at de kan lægge fuld fokus på sin uddannelse, uden at skulle stresse hen på et arbejde lige efter skole, men holde fokus på sin uddannelse og få uddannelsen, og så bidrage til samfundet. Altså, hvordan er det fair? Jamen, de er ikke europæere, de er ikke fra Europa. Altså, hvad vil du have? At da deres mor var gravid med dem, så skulle de banke i maven og råbe, hey mor, vi befinder os i Danmark, det er en fy skamme. Jeg må ikke fødes her, så invaderer jeg landet, og jeg fortjener mindre rettigheder, fordi farfaren var født i Syrien, og det er fandme dårlig stil. Altså, skulle babyer i maven sige det, før de bliver født i Danmark, eller hvad? Ja, der er indvandrere, sådan nasser på samfundet, lige så vel som der er danskere, sådan at gøre. Og sådan nasser på selve konceptet SU, det bør vi selvfølgelig ikke benægte, men det er langt fucking fra alle. Og igen, hvis jeg fratager dem retten til fuldstændig SU, så opfordrer det automatisk flere til at sige fuck staten, fuck reglerne, hvilket er helt forståeligt. Hvorfor skulle jeg give en fuck omkring nogen, som der siger fuck dig til mig? Når det så sker, at vi giver folk en grund til at sige fuck den danske stat, sker der det, at der kommer flere kriminelle, RK, flere, som der ikke arbejder, RK, højere priser grundet mindre produktion, RK, højere skat grundet mindre betaling til statskassen. Alt jeg siger er, ikke stem DF, hvis det er fordi, du gerne vil have kriminelle indvandrere ud. Der er andre partier, som der gerne vil præcis det samme. De er bare mere stille med det, mere modne og mere professionelle, og har ikke brug for at være frembrusende som et opmærksomhedskrævende fucking barn. Og når ja, de undgår også at knippe landets system i processen. Ej, altså, de skal bare ud. Fint. Men så hør på mig nu, eller være en fucking idiot ude af stand til at tænke konsekvens. Hvad DF ikke fortæller jer, er, hvis alle indvandrere, som i alle, ikke kun kriminelle, alle bliver smidt ud, som er deres plan, jo, og det kan du tænke dig frem til. Som jeg forklarede før med SU, de skaber et monster, som er færre at smide ud, fordi smider de en uskyldig knægt ud, så bliver de set som mindre humane og som fucking monstre. Men skaber de en, som der ikke arbejder, eller ikke bidrager til samfundet, så er det jo fair nok, fordi han bidrager jo ikke til samfundet, og så kan de køre på den. Så kan de automatisk skabe flere og flere monstre, som er retfærdige at smide ud. Langsomt så er de smidt alle fucking ud af Danmark. Og ja, det lyder måske godt i dine ører, men det er fordi du ikke er i stand til at tænke stort billede, og du kun er i stand til at tænke dine egne fucking følelser. Hvis de lykkes med at smide alle ud, så kommer der en stor mangel på arbejdskraft. Og ja, det er en lav procent af indvandrere i Danmark, og de lave procenter af mangel på arbejdskraft i forskellige brancher, der vil komme, de er fucking meget, og det vil kunne mærkes. Tro mig. Og det er som at tage bjælkerne ud af dit fucking hus. Nej, ikke alle bjælkerne overhovedet. Ikke engang tæt på. Men nogle gange så er et par stykker nok til, at hele huset det fucking falder sammen. Og det er hvad DF de ikke fortæller jer. I bliver manipuleret som fucking amerikanere i Amerika. Og det er sørgeligt at kigge på. Og det der kommer til at ske, det er langt slemmere end hvad der foregår lige nu. Jeg siger, min mening den er, grov kriminalitet efter du kommer ind i landet, resulterer i udvisning. Det er helt fair. Du kender reglerne, fair nok, du bliver smidt ud, når du bryder dem. Men hvad vil I helst? Et land, hvor grænsen den er lukket, kun kriminelle smides ud, 4,4% af folk, der tror på noget andet end dig, så ingen kriminalitet ud over den uundgåelige, som der havde været der alligevel, og ingen frygt for overtagelse af Danmark. Eller vil du have et land, der er 100% dansk, det går nok pænt op i skat, grundet færre penge til staten, meget færre lægehjælp, færre sosu-medarbejdere til de gamle, højere priser grundet færre produktion, diplomatiske problemer nok, og igen muligvis højere skat grundet færre indtjening til staten, fordi jo, de få procenter, som indvandrere i Danmark udgør af befolkningen, det er fucking meget økonomisk. Jamen hvad med Polen? Altså, de er ikke nogen indvandrere, de har det fint.
Ja, det går godt for lande uden indvandrere, fordi de aldrig nogensinde har været der. Deres systemer er ikke bygget op med dem i overvejelserne. Det er vores. Brug din hjerne. Der er en generel mangel på intelligens de her dage blandt fucking unge, som der åbner munden og stemmer, før de faktisk undersøger deres fucking fakta. Tænk før I taler. Det glemte den unge dame i den her video nemlig. Og det er pinligt det der. Genovervej lige tingene næste gang og se om det er smart at sige. Og dig, som sidder med ren raseri indeni og hader mig endeligt, fordi jeg har knust det skjold, som du brugte til at holde det fakta, du ikke kunne lide væk fra dig selv, sådan så du kunne flygte fra den sandhed, som du ikke kan lide. Jeg er ligeglad med, hvad du stemmer. Jeg har mange venner, som er udlænding. Jeg har mange venner, som der stemmer DF. Men vi er ikke fucking børn, som der tænker som fucking amerikanere og lader politiske holdninger påvirke vores syn på hinanden for meget. Eller skabe nogen form for splid imellem os. Kort sagt, vi er ikke 5 år gamle. Jamen dig kan jeg ikke lide mere. Altså, du mener noget andet end mig. Bliv dog voksen og indse ikke alle er enige med dig. Accepter det. Man kan have 2 forskellige meninger. Accepter det dog i stedet for at te dig som et lille barn. Man kan være uenig, og hvad så? Så er det heller ikke dybere. Altså folk, de kan tænke præcis, hvad de vil om mig nu. Altså jeg har vigtigere ting at bruge min tid på, end at bekymre mig om folks mening om mig. Jeg kan kun håbe, at det her smukke landssystem ikke går i jorden, fordi folk de er for dumme til at se, at de bliver manipuleret på fuld fucking skrue. Hvad der sker nu er præcis, hvad der skete i Amerika med Trump. Fokus på indvandrere frem for alle de andre vigtige ting, som der holder et land godt. En masse tomme løfter om priser og skat, og jeg ved ikke hvad. Jamen du rejser da bare hjem til Afrika igen, hvis du ikke kan lide den nye regering. Nej. Gud har placeret mig i det her land af en grund. Jeg har tænkt mig at sidde her og nyde et glas fucking whisky og prøve at finde ud af, hvad grunden den er. Og så kan jeg sidde tilbage og vente på, at jeg kan sige, hvad sagde jeg? Fordi lige nu så står vi i et lille hul, men hvis de bliver valgt, så graver vi et nyt hul for at fylde det første hul op. Bortset fra, at det her nye hul, det er meget dybere og meget sværere at komme op af. Og imens I graver de huller, så vil jeg sidde på en stol, nyde min whisky og sige, I var fucking advaret. Jeg prøver ikke intentionelt at overbevise nogen om, hvad de skal eller ikke skal vælge. Jeg er ligeglad. Altså igen, jeg har mange kammerater, som for eksempel vælger DF, og jeg har mange, som vælger det stik modsatte. Men det er fuldstændig lige meget for mig. Altså politik, det burde ikke komme imellem relationer. Folk, de har forskellige meninger. I stedet for at tage det personligt, så bare acceptere ikke alle er enige med dig. Jeg hader at snakke politik. Politik, det keder mig, men jeg nægter at forblive uviden på et emne. Altså, man skal jo stemme. Sådan er jeg opdraget. For mig at se lige nu, politikere, de er som en voksen version af fucking Paradise Hotel. De er paradisuer i jakkesæt. Altså, voksne mennesker, som opfører sig som en fucking børnehave. Voksen babyer er helt bundet. De spreder rygter og løgner med hinanden. De kommer med tomme løfter og manipulerer andre. Og dog er vi så afhængige af dem. Som babyer. De er vores fremtid. Altså lige nu så er jeg selv fuldstændig splittet på, hvad jeg skal stemme på. Altså jeg ved meget om de fleste partier, men jeg er stadig meget usikker. Jeg kan sige, at jeg er hverken højre- eller venstreorienteret. Jeg føler, at de fleste politikere lige for tiden, de løgner. Nogle er bare bedre til det end andre. Selvfølgelig er der blevet gjort nogle gode ting. Selvfølgelig er der nogen, som der ikke er. Men for tiden så ser jeg ikke andet end pissekonkurrence imellem børn i jakkesæt. Både højre og venstre har hver deres gode pointer og dårlige. Jeg diskuterer med en, sådan, der er helt ude i højre. Altså at diskutere med en baby, sådan der vræler enormt følsom. Giver skylden på alle andre end sig selv, i stedet for at tage noget ansvar. Og når de møder modstand, så er det andres skyld. Og de tuder op af fingre og nægter at lytte til fornuft til, hvad det er andre, de siger. Lukker ørerne og siger la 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 la, fordi deres mening er lov. At diskutere med en, som er helt ude i venstre, er som at diskutere med sin mor, efter hun lige har skældt en ud. Man holder sin kæft og siger ikke, hvad man faktisk tænker, eller kommer ud med en sande frustrationer, selvom hun vredt siger, sig hvad du mener, sig hvad du tænker. Fordi gør du det, så er der stuerest. For det meste at diskutere med siderne og komme med fakta i håb om at overbevise en af dem, det er som at prøve at beskrive farven blå til en blind person. Og så er der mig i midten af det hele. En mand, som bare prøver at følge sin fucking ambitioner og sin plan, skabe lidt lys og leve sit liv i en meget, meget mørk verden.